Hej så, velkommen til den her video. I dag skal jeg lave hårdt. Og jeg har været i Rosenløs-centeret i dag med Rebecca. Og vi har været i 6 forskellige butikker, og en af butikkerne er fra byen. Så lad os egentlig bare komme i gang nu. Ja, jeg skulle lige til at sige hej igen. Okay, vi starter med H&M. Hej igen, H&M. Det ringer mig lidt. Og her har jeg 3 ting. Og så har jeg den her. Først så har jeg den her. Soft Kyle eye pencil. Og det er i hvid, som I nok godt kan se. Hvis jeg lige kan få åbnet den. Okay, jeg kom lige til at knække den, men jeg har bare lige sat den på igen. Nu plejer den kraftigt. Det er det nederen ved at have sådan en meget soft en. Den er vildt creme. Kan bare lige prøve. Sådan virkelig creme. Den er virkelig dejlig, og det er sådan til under øjet. Og den her kostede 30 kroner, så den var ret billig. Okay, den næste ting, det er de her sponges. Grunden til at købe de her sponges, det var, at de, det er fordi, så kan man sponging det, så kan man tage det på neglen. Så godt. Så kan man putte det på. Så kan man putte noget neglelak på den, og så dupe det på. Og så kommer det sådan, ja. Gradient stuff something. Og den kostede 25. Og har jeg denne her trøje. Man kan se den. Ja, den har sådan en lille hul, og så er den i blå, og den kostede. Den er ekstra small, og den kostede 80 kroner. Og jeg er ret sikker på, at det skal være en normal trøje, og så skal den gå hertil. Dertil. Men mig, der er det mere bare en normal lang trøje. Det var den sidste ting, jeg købte på ham, og nu skal jeg spise, så jeg kommer tilbage lige om lidt. Okay, nu går vi hen af mod Trent. Og i Trent. I Trent, der har jeg købt. Det er ikke så godt. Undskyld, hvis der er noget larm i baggrunden, det er bare min familie, som snakker. Okay, i Trent, der har jeg købt en stamping tool. Jeg skal lige prøve at få den ud. Der. Så er der sådan en stor en, og så er der sådan en lille en. Og så er der den her, som jeg faktisk ikke rigtig aner, hvad jeg er til. Men som, ja, som også kom med. Den kostede 40 kroner, og der var 40% på ærlig butikken, så ja. Så har jeg købt noget til at stampe på. Det ser sådan her ud. Det er sådan nogle blomster og sådan noget. De er bare normale. Helt normale stamping. Så jeg købte 3 neglelakke fra Trent. Hvorfor tapper jeg det hele, mand? Det er godt. Okay. De her kostede 20 kroner enkelt, men så var tilbud på 3 for 30, ellers ville det have kostet 60. Og så jeg købte sådan den her. Den der. Og så den hedder, hvad hedder den? Den hedder Line Kai. Det gør den ikke. Den hedder 13. Men der står ikke rigtig noget på den. Ja, så har jeg, det var i sølv, og så har jeg købt den her. Jeg ved ikke rigtig, om I kan se farven. Det er sådan turkis, grøn, blå. Høj kæft! Den der. Ja, den ser mere mørk ud, den egentlig er. Hallo, sig stille! Så har jeg købt den.
Så jeg købte den her lille, og den her, det var nummer 73. Så jeg købte den her, og den er i nummer også. Og den er sådan helt mørke lille. Og ja, det var alt, jeg har købt for Trent. Så går vi videre til Matas. I Matas, der har købt én ting, og det er den her flotte, jeg vil lige kalde den limegrøn. Den er sådan baby grøn mint pastel, og der står ikke noget andet end den er nummer 473. Og det her det er deres nye kollektion. Det er sådan den ser ud i virkelighed, eller nu, det gør det før der så den sådan anderledes ud. Det er det der 02. Det var det jeg købte. Trenden. Ja, den koster 30 kroner, og så går vi videre til Fertex, hvor jeg også kun har købt én ting. Det er den her nail polish remover. Og der står dansk strengthening. Altså gør dem stærkere. Men det tror jeg ikke rigtigt på. Den kostede. Den er fra Cutex, og den kostede 25, og der er 100 ml i den. Så ja. Så har jeg købt den her. Det var bare en mellemkola, som koster 15 kroner fra McDonald's. Ja. Og det her, det er så den sidste ting, og det er den fra byen. Og det er en pink lemonade. 420 ml, og det er premium friend. Og jeg har købt den i normal. Jeg tror, at den kostede 10 eller 15 kroner. Der er brus i den, og den, det er egentlig bare pink lemonade. Smager godt. Så i alt, der brugte jeg 9. Jeg har også været på frozen yoghurt. Ja. For noget is. Og i alt, der har jeg så brugt 250 kroner i alt for det hele, plus mad, plus alt det der. Eller faktisk 260, men ja. For alt det, jeg har købt. Så ja, mange tak for, at du var der med i den her video. Husk at like, hvis du godt kunne lide videoen. Husk at skrive ned i kommentaren, hvorfor at det var, I godt kunne lide videoen. Og hvad I gerne vil have, jeg skal lave. Også til min main channel. Så ja, subscribe for mere. Så ja, vi ses i næste video. Bye bye.